Hvad så folkens, og velkommen til en ny unboxing her på min kanal. I dag, der unboxer jeg min nye DJI Phantom Tech Professional drone. Jeg tror faktisk bare, vi nakker lige i unboxingen, du. Skal vi se, hvad det er for noget sjov. Jeg tænker lige, vi nakker den der. Hej hej. Der har vi den. DJI Phantom Tech Professional. Professionals! Skal vi lige her ud af kassen. There we go. Så skal vi bare have noget tapepiller i her. Gør man her, så det ud til. Der. Og her. Sådan lige, man. Så er vi der kraftet med, er vi her, man. Er vi klar, eller hvad? Er vi klar til dronefilm? Okay, det første der møder os, det er sgu Manuelas. Så man lige skal read and understand the user manual and all safety instructions before using the equipment. Jeg tænker, at vi napper et kig på, hvad der er her i. Okay. Det der kommer i kassen her er klistermærkers. Der kommer nogle guld, nogle sølv, nogle lilla-agtige, pink-agtige, hvad tror. Nogle røde og nogle... De er lilla, dem der. Så er der DJI Care Keep Flying. Det er sådan en med regler og pis og lort med alt muligt. Det må være må, og hvad der er en god idé lige at være sikker på, inden du begynder at flyve og sådan ting. Så der er den første manual, Quick Start Guide Professional i engelsk. Ja, det er polsk eller sådan noget pis, sådan i spansk eller sådan noget lort. Og så er der den her, man får med, hvor den er på dansk og Schweiz og pis og møg. Hvor I kan se, ja, dronereglerne for flyvning af drone. Man ikke må flyve til lufthavne og huse og sådan stort. Så man bare ignorerer. Og så er der What's in the Box, manual til batteriet, og så en Safety and Disclaimer Guide ting. Det næste vi skal pille den her, yes, der har vi dronen. Den er her. Jeg tænker bare lige piller ud med det samme. Batteriet sidder i dronen. Kan vi lige tage et kig på med det samme. Batteriet sidder i her. Og dronen er her. 4K kamera sidder på siden af dronen. Så har vi remoten her. Er du sindssygt også smæk på. Sådan en holder til mobiler her. Så har vi opladeren, accessory-kassen, 8 propeller, 2 sæt, 2 fulde sæt. Så jeg tænker, at vi pakker opladeren op som den næste. Fjerner lige alt det her til. Vi kan jo ikke fjerne det helt, fordi det er et lille bord. Det er den her. Så skal vi lige have noget fucking til af her. Slicet, eller nærmere. Pakker pænt ind. Jeg er god til det her, mand. Nu her. Oplader blokken. Her. DJI står på den. Der er en indgang der til det der kabel, der skal ind i væggen. Remote-opladeren. Og batteriopladeren. Så er der et eller andet hvidt kabel. Micro-USB-kabel er det. Eller sådan noget sovs, det her. Det er ikke så godt. Den her, det er sådan lort. Det er det, der skal ind i væggen, selvfølgelig. Kæft for det, men. Vi har accessories. Vi har, når man skal skrue propeller på, så kan man få sådan en formel med, så man holder rundt om motoren, så den ikke drejer rundt, når man skruer den på. Så har vi de der mounting kit, som til gennembrugen, så den ikke står og hopper. Og så de her plastik nogle her, de her. Det er safe mount til gennembrugen, så den ikke, hvis den skulle ryge lys, så falder den ikke ned fra dronen, så hænger den bare i sådan en her. Den næste vi har er remote. Vi har lige taget et nærmere kig på. Vi pakker den op af det her plastik lort. Den kommer helt, det er noget værd pjat. Æd med noget sovs det her, jo, kom nu. Jeg magter det her minus, jeg gør. Hold nu kæft. Kommer nu dit dumhosen der. Det må være tost, mand. Så sætter man lige sin tablet eller sin iPhone eller Android mobilers på her, eller hvad du nu har for noget lort. Så har vi antennerne her, så sætter man sin telefon til, og så sætter man den der, og så kan man firmware update der også. Den her kan man sætte sammen med dronen og sådan noget sovs. Og der er sådan noget silikonesovs rundt om her, og nogle multiknapper op og ned, og propellerne, DJI står der på. Sjovt nok. Vi har the props. Har vi her, alle sammen. De er nogle meget fine. Ja, de er okay. Så det næste vi lige tager nærmere kig på er dronen. Der er lige sådan noget motorbeskyttelse på her, der siger, at du ikke må slå dig selv ihjel, når du bruger den. Ja, det må du faktisk sindssygt godt. Så er der gimbal protection
af med det. Så er det lige sådan en lille beskytter her. Ups. Det er så meget strøm, der kom på. Ej, det var ikke meget. Det var min unboxing af DJI Phantom 3 Professional. Mange tak fordi du så med. Ses i min næste video, hvis jeg nogensinde laver en igen. Det skal jeg nok ikke regne med. Hey, ses.